som Vibeke fortalte om tidligere, og jeg vil bare fortælle lidt om, hvad vi egentlig laver. Vi har en hjemmeside, som jeg også kommer til at se adressen på mange gange her nu, der hedder www.sle.dk. Hvor mange af jer har været inde på den? Godt. Det næste, der ligger inde på den efter i dag, det er en temadag om mindfulness. Jeg, der var med på vores World Lupus Day sidste år i Aarhus, ved, at der var en psykolog, Anne-Helene Andersen, der fortalte om, hvad mindfulness er, og hvordan vi som kronikerpatienter kan bruge det i vores hverdag. Det vil hun lave en opfølgning på, og I behøver ikke have været til World Lupus Day sidste år. Man kan sagtens komme alligevel og få en masse ud af det. Det her bliver, sidste år lavede hun en overordnet gennemgang af, hvad mindfulness er. Det her bliver mere konkret, nogle øvelser, som I kan lave i jeres hverdag. For eksempel, når man ligger i sengen om aftenen og har svært ved at sove, hvordan får man slukket for hjernen? Det kender jeg i hvert fald. Der er en masse tanker, der myldrer rundt, og hvordan får man lige skruet ned for aktiviteten? Når man nu sidst på arbejdsdagen stadig har 2 timer tilbage, og man bare ikke har mere energi, hvad gør man så? Er der nogle konkrete ting, man kan prøve? Og så vil hun give nogle redskaber til det. Jeg kan kun anbefale, at I melder jer til og deltager. Det tror jeg bliver rigtig godt. Som I kan se, der står lidt om, hvor det er. Vi kan også se det på vores hjemmeside, som sagt sle.dk. Så har vi en lupusskole. Hvor mange af jer har hørt om den? Kend din lupus hedder den. Ja. Nej, der var alligevel nogen. Det startede egentlig som et projekt, et forsøgsprojekt i København i 2012. Og jeg vil fortælle lidt mere lidt senere. Men vi kører det lige her i år i efteråret. Starter den 19. september. Og vi har nogle moduler med, man kan lære en forfærdelig masse om sin sygdom og hvordan man kommer omkring den. Vi kan desværre ikke fortælle jer, hvordan I får det bedre, men vi kan måske få en bedre hverdag og vide en masse om jeres sygdom, når I er færdige. Jeg vil opfordre jer til at melde til. Det er vores skole i år henvender sig især til Region Nord og Midt. Så hvis I er interesserede, så kontakt os og kom på kurset. Det er rigtig godt. Vi har god erfaring med det. Så er vi i gang med at lægge sidste hånd på et digitalt opslagsværk om lupus. Som sagt, så var der i 2012 en forsøgsordning med den her lupusskole, og evalueringen efter dette kursus fortæller os, at der mangler altså noget informationsmateriale om lupus, som er sådan samlet og let tilgængeligt for lupuspatienter. Vi må tit henvise folk til at lede forskellige steder på nettet, patienthåndbogen, Gigtforeningens hjemmeside og sådan noget, men det kunne være meget rart, hvis man havde en samlet lupushåndbog, hvor man kunne uddrage ting af, som er relevant for en selv. For eksempel, hvis nu man har nyrepåvirkning, så er det selvfølgelig det, man interesserer sig for, og hvis man nu ikke har nyrepåvirkning, men har lungehindebetændelse eller sådan noget, så er man nok ikke så interesseret i at vide noget om nyrerne, men så kan man tage det ud om lunger, som man har brug for. Derfor laver vi det som et digitalt værk, blandt andet, der kommer til at ligge på nettet, så man kan gå ind og stå op og finde ud af, hvad er det lige præcis, jeg har brug for at vide, og måske printe det ud eller gemme det på computeren, som man selv har brug for. Når det er digitalt, så har vi også mulighed for at opdatere det, for der sker jo hele tiden nye ting. Der er ny forskning, der kommer ny medicin, en masse gode ting for os, og det vil vi meget gerne have, at I har nem adgang til at få informationer. Vi vil gerne have haft noget færdigt til jer i dag, men det har trukket lidt i langdrag, så vi håber på, at det bliver færdigt i løbet af efteråret. Og vi skal selvfølgelig nok slå op ind på vores hjemmeside, lige snart der er noget klar. Så har vi hørt tit fra vores medlemmer, at det er svært at rejse så langt, når man har lupus, og det er også rigtigt. Vi ved, der kommer folk i dag fra Jylland, og det er rigtig flot. Der er også folk fra Nordjylland, der er virkelig langt, og det er rigtig hårdt. Og Gråsten er der også folk fra jer. Så vi tager virkelig hatten af for jer, og vi ved også godt, at det er ikke alle, der har den mulighed. Så for at komme folk ned i møde, så vil vi tage ud til jer. Der har været ønske om, at vi kommer nogle lidt andre steder, end hvor vi plejer. Det vil sige ikke bare i Aarhus og København, men tager til Hjørring for eksempel, og Kolding og Herning, der sådan ligger midt i landet, for at få mulighed for at få lidt flere med. Det her, det er foreløbig kun i Jylland. Vi håber på, at det kan sprede sig til resten af landet som en fast ting.
Og der tager vi så en lokal lupussygeplejerske, altså en, der hører til det område, vi er i, med, så man kan få kontakt med hende og få snakket med hende om alle de der ting, som man normalt ikke får tid til at snakke om ude på sygehuset. Så jeg håber, I vil melde jer til, når datoerne er kommet på. Det eneste, der ligger fast lige nu, det er Kolding. Det er den 12. september. Men gå ind på vores hjemmeside og hold øje. Der kommer opslag. Så har vi nogle planer om, hvad vi skal i fremtiden. Lige her i år, der skal vi på sommerudflugt til Mols Bjerge, i hvert fald over os. I er velkommen fra hele landet til at melde jer til. Vi har en guide, der vil vise rundt, og det foregår i en bus, så man behøver ikke engang at gå særlig langt. Så har vi nogle idéer til, at vi skal starte et pårørende-netværk op, og hvis vi får overskud til det, en pårørende dag, fordi det kan være enormt hårdt at være pårørende til en lupuspatient. Det er, selvom vi synes, det er hårdt at være patienter, så er det altså endnu mere hårdt at være den, der er på sidelinjen og skal stå og kigge på, at vi har det rigtig skidt. Og også tit er nødt til at bære læsset, slæbe ting helt konkret for os, tasker osv., køre os til diverse arrangementer og alt muligt. Og vi er så glade for, at vi har nogen, der kan hjælpe os, så de skal også have noget støtte. Og det kan måske være meget rart for dem at vide, at de ikke er de eneste, og at det rent faktisk er helt normalt at føle, at det er dødhamrende irriterende at være pårørende til en lupuspatient. Og man vil ikke altid fortælle det til lupuspatienten, fordi man vil ikke tilføje lupuspatienten endnu mere bekymring, så man holder det for sig selv, og så kunne det være meget rart at have nogle andre, man kunne snakke åbent og frit med. Det kommer der også mere om. Så har vi nogle planer om en temadag i medicin. Hvordan bliver en ny medicin egentlig til? Hvad skal der til? Hvilken proces er der, fra man første gang får ideen om det, og så til den rent faktisk er færdig i pilleæsken, og vi kan gå ned på apoteket og købe den. Så har vi planer om en temadag for 50+. Det vil sige folk, der ligesom er kommet over den første del af livet, og vi bliver jo ældre og ældre heldigvis med lupus, men der kommer sådan en masse skavanker, som alligevel kommer med alderen. Og hvordan klarer man lige det, når man også har lupus? Der er en masse mennesker, som har ytret ønske om, at vi tager det emne op. Så vi havde ellers planlagt det i foråret, men det blev desværre aflyst, så nu laver vi den på et andet tidspunkt. Så er der Gigtens Dag den 12. oktober, som vi fejrer hvert år med en eller anden lille gimmick. Og om ikke andet, så kan man se nogle ting på Facebook og opslag på vores hjemmeside. Og så har vi julefrokost rundt omkring i vores forskellige afdelinger, hvor I kan gå ind og kigge, om der er noget i nærheden af jer, og melde jer til. Og som sagt, hold jer opdateret på hjemmesiden sle.dk. Så har vi en professor i Aarhus, Bent Delrang, som nogle af jer sikkert kender. Han har efterspurgt, at vi laver en mentorordning. Vi er jo forvejen nogle kontaktpersoner i netværket, som man altid kan gribe fat i og ringe til og skrive til. Men som vi siger, husk, vi er frivillige, så vi har også begrænset overskud, men I er meget velkommen til at kontakte os. Vi skal i hvert fald nok vende tilbage til. Men udover det, så har han især en oplevelse med unge piger, der måske er teenager, som når de får at vide, at de har en kronisk sygdom, går fuldstændig i baglås. Og ikke kan finde ud af, hvad de skal stille op med deres liv, og hvad kan de indstille sig på? Stopper deres liv nu? Der kunne han godt tænke sig, at der var nogle andre rollemodeller. Ikke nødvendigvis os, der har en masse erfaring med at fortælle videre, men måske bare nogle andre unge piger, der minder om dem selv, som har noget mere overskud, og som måske har fundet ud af, hvordan man skal leve med den her kroniske sygdom. Har fundet ud af, at livet stopper ikke med en lupusdiagnose. Det bliver nogle gange lidt vanskeligt, men der er også gode ting. Derfor efterspørger vi nogen, der vil gerne vil hjælpe. Det skal selvfølgelig ikke være noget, man gør uforberedt. Der vil vi gerne have sendt folk på et kursus, så de kan lære, hvordan de passer på sig selv, så ikke man får trukket 2 personer med ned. Men hvis I er interesseret i at gøre en indsats, som ikke kræver så meget, andet end man bare er der, så må I meget gerne kontakte os, så vil vi give informationerne videre. Jeg er også kontaktperson for unge i Danmark, og jeg afholder en temadag i Odense den 5. december. Der kommer en socialrådgiver, som kan fortælle lidt om, hvornår kan man egentlig få hjælp og til hvad. Altså for eksempel, når man er i gang med at tage sin uddannelse, kan man søge SU, handicap-SU, og på andre måder få støtte, få forlænget tid til at skrive eksamensopgaver og sådan nogle ting. Hvordan gør jeg, når jeg skal søge arbejde? Hvis jeg nu ikke kan holde til et fuldtidsarbejde, hvad skal jeg så gøre? Hvordan får jeg flexjob?
Eller hvis man slet ikke kan holde til at arbejde, hvordan får jeg så førtidspension? Sådan nogle ting kan hun fortælle om. Så kommer der en lupussygeplejerske, som kan hjælpe med at fortælle lidt om sygdommen i det hele taget, og måske lidt om, hvordan får jeg så hverdagen til at fungere, når nu jeg har min uddannelse, har mit arbejde, har små børn, sådan nogle ting, der kunne være interessant. Vi har en Facebook-gruppe, der hedder Unge med Lupus, /SLE, og I er meget velkommen til at melde jer til den. Det er mig, der er administrator, så I søger bare om at komme ind, og så spørger jeg lige nogle små ting, og så bliver I accepteret, og vi har der foregår nogle gode diskussioner derinde. Samtidig med, at jeg står for de unge i Danmark, så er jeg også med i en helt ny gruppe, der hedder Unge i Europa. Young PARA kalder vi os. Det er EULA, som I hørte om tidligere, European League Against Rheumatism. I den gruppe, der bliver lige nævnt, der er en lille del for patienter. Det hedder PARA, People with Arthritis Rheumatism in Europe. Altså folk med gigtsygdomme i Europa. Og vi har lavet en gruppe, hvor vi gerne vil hvor vi forbinder netværkene i de forskellige europæiske lande. De unge netværk, der nu er, vil vi gerne forbinde med hinanden, og de lande, der ikke har nogen netværk, vil vi gerne lave nu. Så der ligger jeg også nogle gange noget op, når I nu læser på Facebook, at jeg har været ude at rejse igen, så er det med det som regel. Ja, og så vil Kirsten fortælle lidt mere om det internationale arbejde. Ja. Er der nogen, der har et spørgsmål? Ja. Incidens hedder det. 5 til 7 gange 55. Så en 250-300 stykker. Mellem 200 og 300 stykker er? Altså det er fuldstændig, du ved, uden at have tjekket det. Jeg synes, det lyder meget højt. Det lyder måske meget højt. Incidens 5 til 7. Ja, og vi lever i mange år. Så det er Anne Først, som var her, som vi kunne have sagt det helt præcist. Det er hende, der har lavet... Hvad siger du? Jeg sagde hun ikke 200 sidste gang, alene der var ude på onsdagsmøde omkring jo, men det er netop det, hvis ja. Det har været konstance. Men det er da rigtigt nok, det er stadigvæk et stort tal, når vi ikke er så mange. Altså der nye diagnostiserede, hvis det hedder 5 til 7, og vi har en prævalens, det vil sige forekomsten af diagnostiserede i landet, der ligger på 28. Så det vil sige, det er jo ikke mere end 4 gange. Så passer det jo meget godt. Men så skulle vi ikke overleve så mange af os. Ved du hvad, glem det. Altså, jeg bliver nødt til at undersøge. Ja. Ja. Gør det også. Andre spørgsmål? Så